Velkommen med ud og plov i Fendt 828'eren. Vi har på prøve lige nu. Den har kørt 13 timer nu. Hvis nok er det der. Hvor vi lige har diskret lidt med den, så har den lige ringet lidt, og nu er vi så ude og plov. Ja. Jeg ved sgu ikke lige, hvad skal jeg sige om det. Det er fandme... Det er sgu noget andet, ved, for at sige det mildt. Jeg prøver at få det til at... Det kører sådan nogenlunde nu. Men egentlig så... Jeg kan lige med den top. Lukker lige igen. Det er fandme... Det er sgu svært at indstille det her rigtigt. Jeg synes fandme, at jeg er ude og lave den topstang længere hele tiden, og blive ved med at hænge der. Men jeg ved heller ikke, om jeg lifter indstille ordentligt. Jeg først, det var virkelig en, en stejl kurve at komme i gang med det her, fordi jeg vidste godt, at den her var til bagliften. Så til at starte med, der hævede og sænkede jeg den bare helt med den. Så fik jeg lift op i go- og end-knapperne, men så kunne jeg ikke få liften til at stoppe det rigtige sted, hvor jeg gerne ville. Det skal være sådan, at når man trykker knap ned, så skal den ikke gå ned til 0. Den skal stoppe der, hvor man gerne vil have den til. Der har man sat den her lille ting der. Så man fandt ud af, at man så bruger den her, ligesom man førhen har sat olieudtagene i flyestilling. Det kan man gøre opad og nedad, og så hæver den og sænker den liften helt. Og hvis jeg sænker den med den, så stopper den nemlig på det, jeg gerne vil have. Så langt, så godt. Nu er det bare om at få topstangen og så til at passe med, hvor jeg skal have liften til at stå henne. Det er lige nu, der kører den mellem omkring 15%, det der har kørt med for det meste. Det ser ud til at virke sådan rimelig. Problemet er bare lidt lige nu, at jeg har ikke stillet på den forreste fuge derude. Fordi egentlig så har den her lidt bredere dæk på end 828'eren, som den egentlig er indstillet til. Så egentlig skulle man have stillet sådan, at første fuge den tager lidt mere med. Så man faktisk rykker hele ploven lidt den vej. Men ja, det har jeg ikke lige fået stablet lidt på endnu. Jeg skal lige have ret vand til at køre. Fordi lige nu der er tvillingmontering på 828'eren. Den har kørt, den har lige kørt der og ringet lidt og kørt der og discard lidt i går. Så egentlig havde det været, egentlig ville jeg meget hellere have kørt med den, for det, der kender man jo alle de her indstillinger, og hvordan man skal, det er jo egentlig stillet ind, hvis det skal, og det passer. Men sådan er det ikke. Så nu kan vi lige prøve at se, når jeg kommer til enden. Så tager vi lige fart af. Så når vi kommer helt hen, så tager jeg den her helt op, og så hæver den liften. Så skal vi lige have den drejet. Så har jeg lige fået olieudtagene ind i, hvad skal man sige, klaveret her. Ah, den har lige brækket en spids. Fedt. Den kan jeg lige tage, når jeg kommer op i den anden. Så. Og den er faktisk også lidt... Den er lidt utæt lige op i den her lille firkant her, den klods. Det gør, at ploven den hælder. Det er ikke så slemt med den her side, det er værre den anden side, men så hælder ploven. Jeg kan lige tage den her ned. Helt ned med den. Og så skal den... Jeg ved ikke, hvorfor den bliver ved med det. Der skal egentlig... Den grønne streg skal være hen ved den grønne dråbe. Det gør den ikke. Jeg ved fandme ikke, hvorfor. Jeg troede egentlig lige, at jeg havde det. Men nå. Ja, man bliver jo klogere, mens man prøver det, så der er sgu ikke andet for, end at bare køre lige nu. Det har nok også været lidt nemmere at indstille det på en sandmark, hvor det er sand. I stedet for sådan noget med ler og lidt bakker og sådan. Men sådan bliver det sgu ikke lige. Så det, vi har lige fået skovlagt den mark her. Der var faktisk en efterafgrøde på, der hedder Landsberger Gemenge. Som er en mix af rejegræs og blodkløver og vintervægge. Og der var så meget lavbord, der har vi simpelthen skovlagt det. Og fået rappet det græs.
Dem har vi lige, jeg kørte vropballer væk i går. Jeg har faktisk også filmet noget af det, det er jo nok med i den her video. Jeg har godt nok ikke filmet så meget. Og så, ja, nu får vi det så plovet. Og så bliver det, eller bliver kørt gylde på, inden vi plover. Kører der noget. Og så skal der majs i det her. Vi skal have 50 hektar med majs. Og det er første gang siden 2018, at vi har majs. Så det bliver også spændende. Det er sådan set noget af det sidste, vi mangler. Vi er stort set færdige med korn og hestebønder, og mener, der er lige en mark, der skal plovs i noget andet sted, som vi... Ja, så den her, så den mark går lige om på den anden side, den asfaltvej der, der skal også plovs. Der skal også majs i. Jeg kan ikke lige huske, hvad der skal i den sidste mark. Vi mangler plov ud over det her. Det er nok noget helt sæde. Der har de kørt og drænet. Vores tidligere elev Mathias og plover om bag hvad der er. Det er faktisk dejligt med sådan en ny traktor her. Man kan rent faktisk se noget ud af vinduerne. Det er jo ikke altid man kan det. Jeg skal lige have skiftet den spids, der lige er knækket, og så kan det være, at jeg bliver lidt bedre til at køre den her traktor i løbet af dagen. Det håber jeg da lidt. Så vi kommer lidt videre. Nu er vi begyndt at plove sammen igen, førhen der plovede jeg om bagved. Godt nok på samme mark. Men vi skal lige have plovet det færdigt på den her led først. Så har jeg faktisk fundet ud af, at nu sidder jeg kun og bruger den her til at styre liften med. Jeg løfter stadigvæk ved at trække den her helt op, og sænker ved at trykke den her helt ned. Men jeg styrer liften. Der kan man se, at den kører en op og ned. Så kan man køre der. Og det er lidt det, jeg styrer efter lige nu. Jeg ved stadigvæk ikke sådan helt, hvad det er, jeg laver. Men jeg har fundet ud af, at det er i hvert fald den grønne streg, jeg drejer på lige nu. Det er den, den retter sig efter, når man sænker liften helt. Så der hvor liften stod, da man løftede den helt, der sænker den ned til. Det er vel egentlig også... Det er vel egentlig ligesom det andet, hvis det skal være helt rigtigt. Ligesom de andre traktorer, hvor de har ligesom det her drejehjul. Men ja, det er sgu lidt en tilvænningssag det hele her. Og så er det faktisk, det er... Vi skulle lige have stillet den der første fuge der, men det gør vi fandme lige i morgen derhjemme. Det er lidt rusten, for det er ikke noget, vi nogensinde stiller på. Det har passet til 28'eren. Og det er den har kørt med i... ja, måske 2 år snart. Hvis den overhovedet har været ude at køre, fordi hele sidste efterår, der plovede vi kun med 936'eren og den 6-fugeret. Og så en 942 med den 8-fugerede kæreplov. Så den har faktisk slet ikke været ude at køre så meget. Først nu her til foråret, der kan vi ikke rigtig køre med den i den 8-fugt der, det har været for våget, og så har den i 42'eren også holdt for gyllevognen hele tiden alligevel. Så det har lige passet bedre på den anden måde, eller med den 6-fugt, de 2 6-fugt her til foråret. Men den er tørstig der. Før da jeg kørte noget af det andet, den var op at tage 40 liter stort set hele tiden i timen. Den er, jeg har plovet... omkring 5 timer, lidt over den, altså tager den over en halv tankfuld. Det er fandme, måske blot 6 timer, og den har taget 250 liter. Så det er sgu lige... Det er lige nok diesel, synes jeg, for brug. Men det er jo klart, når det ikke har været indstillet ordentligt, og... Ja, og det er også... Hvis det ikke kører ordentligt, så tager den også mere diesel. Det kan være, det bliver bedre, når vi bliver bedre til at køre med den. Men lige nu der har den i hvert fald taget sådan rimelig meget diesel, for jeg var inde og kigge. Den kan tage 450 liter diesel i alt.
Og jeg mener, jeg er rimelig sikker på, at jeg tanker den helt fuld. Det her faktisk. Ja, det gjorde jeg. Fordi den manglede længe en del, den der er ved. Da jeg sat mig ud i den. Jeg kunne ikke forestille mig, at jeg kun har tanket den næsten fuld. Jeg synes bare, at liften den er så lav. Den er på 10% der. Jeg synes fandme ikke, det er meget. Ja, så har jeg fået indstillet topstak i sådan rimelig i forhold til, at den kører her med liften. Nu mangler jeg bare lidt mit kamera fra 936'erne. Jeg synes fandme, at jeg har plovet mange hektar nu her de sidste 2 uger. Stort set ikke lavet andet. Men bare kører plov 10-12 timer om dagen, stort set hver dag. Så får man sgu lidt ondt i nakken af, men jeg kan ikke lade være med at kigge bagud hele tiden. Og selvom man nok burde... det kører jo for det meste fint. Det er jo ikke meget, man stiller på det alligevel. Men jeg kan sgu ikke lade være med at ikke kigge bagud. Jeg vil gerne have, det ser ordentligt ud. Og... men sådan kan det ikke altid blive. En anden ting, jeg har lagt mærke til, det er, at hvis man sætter autopiloten til at køre, lige nu har jeg sat den til 6,3, så kører den minimum 6,3. Den kører 6,4 og 6,5, som man ser. Alle andre traktorer, vi har, der sætter man, hvis du sætter speedometeret på 6,5, når du blower, så kører den max 6. Men her, kommer man altså op og kører det reelt set, som den gerne vil have. Fordi ved den anden, så er det bare... det kan være, at det er måske mig, der læser forkert, men altså... ved de andre, så kører hjulene det, som man har sat autopiloten til. Men her har jeg det som om, at traktoren kører det, som man har sat autopiloten til, og det er jo ligesom en væsentlig forskel. Fordi de andre, de kører sgu noget langsommere. Hvis man er ude at plåge, når for eksempel noget lidt våd eller et eller andet sådan. Det har det som om, at den her, den bevæger sig lige så hurtigt, som den skal. Jeg ved så ikke, om det passer helt, fordi ved den anden, der kan man også se hjul, og så i forhold til, hvor hurtigt den bevæger sig i forhold til satellit. Det er der, man kan se, så hvor hurtigt den reelt set kører. Og det kan jeg ikke se lige nu her, så det kan godt være, at det snyder. Udover det, så har jeg kunne... jeg føler mig lidt frem til, at den er måske for let, den traktor her. Jeg tror måske, den skulle have haft nogle hjulvægte i. Fordi den har rimelig høj hjulslip. Og vi var inde og googlede, den vejer vist 300 kg mindre end en 828. Og der står selvfølgelig ikke, hvor meget hjulslip den har i en 828. Men jeg tror altså ikke, den er oppe på 20, nogle gange 30%, som den her er. Bare det er lidt fedt. Eller sådan bare, den skal køre, den skal trække lidt. Så plus, at den tager så meget brændstof. Så jeg ved ikke, om den føles lidt for... den føles bare lidt spinkel. Den føles mere som 724. Og ikke som 828. Og der er altså en væsentlig forskel på de to traktorer. Nu har vi jo begge to. Man kan se det, jeg selv har plovet. Og jeg plovet selv. Lort her vendt. Det gik ikke lige så godt. Men ja, min konklusion vil nok være, at det er sat med en fin traktor. Den ser fandme godt ud. Men altså, det er som om den lige... den har ikke samme magt over sådan en plov her, som med 828 har for eksempel. Og der er slet ikke. Altså, du kan ikke sammenligne med en 936. Det er slet ikke sammenligning. Nu har jeg aldrig prøvet at køre med den nye 724 med en plov. Jeg har kun kørt 5-fod plov med nogle af de ældre 724'ere.
Det har egentlig altid været helt fint. De har faktisk kørt bedre med en 5-fod plov end 8-28, og den der synes jeg, den har været for stor. Så det er sådan lige... 700-serier og smidt en 6-fod plov på. Jeg har i hvert fald hørt, at der er folk, der har knækket liftdammene med dem. Altså, selvfølgelig så har det måske været indstillet lidt forkert. Men jeg tror slet ikke, man skal begynde at bøvle rundt i sådan noget. Men det ved jeg ikke, hvad folk har af erfaringer der. Fordi havde man haft en 6 eller en 7-fod kæreplov, det kunne du nok godt have trukket med en 7-24. Det tror jeg ikke er noget problem. Jeg tror mere, det er liften, at der er det svage punkt. Det har jeg i hvert fald lavet mig fortælle. Men om det passer, det ved jeg ikke. Det er ikke noget, vi selv har gjort noget i. Vi har kun kørt med 5-fod liftplov med en 7-24 eller en 7-20. Nej, 7-20'eren har faktisk aldrig været ude plov. Kun med 7-24. Og de gamle 718'ere, de kunne også godt køre med en 5-fod plov. Så går det hjemme. Vi er blevet færdige med den mark, vi kørte på i dag. Med alt på nær forårene. Så det er en fin afslutning på en søndag aften her, nu klokken 6:30. Det var fint nok at have lidt tidlig fri. Så det var virkelig fedt at komme ud og prøve at køre lidt i 7-28'eren her. Den har nu kørt 19,2 timer, og jeg tror, at den skal ud og plove igen i morgen. Jeg fik da sådan en rimelig styr på det med liften og få den indstillet ordentligt, for det er sgu bare noget, jeg har gættet mig til det hele. Så i morgen, der skal den der mark mest pløjes, og så skal jeg have pløjet en masse forager endnu. Men det bliver nok i en anden video, for jeg afslutter den her video her. Så som altid vil jeg sige tak, fordi I har set med. Og hvis I har kunne lide videoen, så må I gerne skrive det, eller lige give et like, eller abonnere på kanalen. Det vil glæde mig enormt meget. Og der kommer jo mere af samme content ud i fremtiden. Så hvis ikke andet, så tusind tak for det, du har set med. Glædelig morsdag til alle mødre derude. Og god søndag. Moin.